Vi er fuld gang med at lægge fjernvarme ud i vores dejlige kommuner, Tårnby og Dragør. Hvis du bor i en af de 2 kommuner og ønsker at være en del af vores fjernvarmefællesskab, kan du ansøge på vores hjemmeside tårnbyforsyning.dk under fjernvarme. Her finder du adressetjekker med ansøgningsmulighed. Ansøg i god tid, så vi ikke graver forgæves. Når vi nærmer os dit område, får du besked. Du modtager en aftale til digital underskrift. Læs mere om dine muligheder på vores hjemmeside, inden du ansøger. Her kan du også læse mere om vores abonnementsordning og tryghedsordning.